Hej, velkommen til CPH Run Shop. Vi har jo et samarbejde med HPM Dirty Paws, og vi har lovet Ranjo og lavet en lille video, hvor vi forklarer lidt om trailsko. Mange af jer løber nok rundt i helt almindelige løbsko, med en helt almindelig sål, beregnet til asfalt og fortov. Men der vil vi gerne lære lidt om sko, og hvordan I bedre kan følge med i jeres hund ude i terrænet. En af de sko, som kunne være en mulighed for jer, er fra Saucony, og det er en model, der hedder Peregrine. Ydersålen i forhold til en almindelig løbesko til landevej, der kan man jo godt se stor forskel. Det er jo knopperne, som jo primært er for at give et optimalt greb, om du løber på græs eller grusstier eller direkte ud i skoven. Der er Sauconys Peregrine et rigtig godt bud. Et godt allround greb, og også med en mellemsål, som man kender fra almindelig løbsko, for at yde noget optimal støddæmpning. Det er let, det er en bøjelig sko, lavet med en åndbar overdel, som er også med til at dræne vandet ud. Det var en kort gennemgang af Saucony Peregrine, en god allround trailsko. Et andet godt bud på en god allround trailsko er Ultraglide fra Salomon. Igen med et godt greb til grusstierne, til skovbunden. Lidt mindre knopper, end der var på Peregrine, men et rigtig godt bud på en allround sko. Masser af støddæmpning, og det er der jo brug for i dag, fordi meget af ens trailløb, om man løber med hund, eller man skal ned og løbe på Vestvolden eller ude i skoven, det er jo tit og ofte, at man har noget transport på det lidt hårde underlag. Derfor putter man mere og mere støddæmpning i trailsko nu om stunder. Igen, ligesom Peregrine før, god åndbar overdel, stadigvæk noget beskyttelse til tæerne. En af de ting, hvor Ultraglide fra Salomon adskiller sig, det er også med et andet snøresystem. I forhold til almindelig snøre, så har den det her quick-lay-system, hvor man trækker, og så giver den et jævnt spænd hele vejen op igennem. Sko nummer 3 er fra Innovate og er X-Talon G235. Der, hvor den adskiller sig en hel del, er et noget større knopsystem. Så ønsker man at stå fast, grundet det dårlige vejr, eller de hurtige tekniske ture, jamen så er det den her. De to første sko, I så, er helt klare gode bud til den daglige træning, og en meget mere all-round sko, når I er ude og løbe med jeres hund. Og det er grundet den her lave profil, som slet ikke yder den samme form for støddæmpning. Så den her sko, konkurrence og kortet teknisk trailtur. Det var en kort introduktion af trailskoen og alle de sko, som du kan se bagved mig, vi har på væggen. Så du er velkommen til at kigge ned i butikken og få råd og vejledning, så vi finder den helt rigtige trailsko til dig. Og ellers så kan du også finde de fleste af modellerne på vores webshop. Men kig forbi, vi står altid klar til at vejlede dig.